Hej. Det er ved at være rigtig længe siden, jeg har lagt video op på YouTube. Og nu gør jeg det igen. Og jeg ved ikke, hvordan og hvorledes og hvor længe. Jeg har ikke nogen plan for det overhovedet. Jeg har bare nogle ting, jeg gerne vil snakke om. Og så det gør jeg. Men jeg får stadig rigtig meget respons på mit gamle indhold. Der er stadig folk, der skriver kommentarer og skriver beskeder til mig og siger, at jeg har fået sindssygt meget ud af at se mine gamle videoer. Så tusind tak for det til alle jer, der følger med derude og skriver til mig og sådan noget. Det er altså virkelig noget, der varmer, når jeg får sådan en besked fra nogen, der siger, at de virkelig har fået noget ud af det. Så det giver mig også selvfølgelig lyst til at dele nogle flere af mine tanker, men jeg har ikke som sådan nogen plan med det her. Jeg ved ikke. Jeg deler bare mine tanker her. Og hvis der kun er 5 mennesker, der ser det, men de 5 mennesker tænker ind for et eller andet ud af det, så er det jo fedt. Så det, jeg gerne vil snakke om i dag, det er hele den her krisesituation, vi står overfor. Vores private økonomi, alle sammen. Fordi jeg kan mærke, både på min egen omgangskreds, men også når jeg kigger rundt omkring på Facebook og sådan nogle ting, at folk har lidt svært med, hvordan de lige skal forholde sig til det her. Og jeg tror helt klart, at den bedste måde at forholde sig til det her på, det er at indstille sig på allerede nu, at vi kommer til at skrue vores forbrug ned. Vi kommer til at sætte vores levestandard ned. Jo mere du allerede nu frivilligt kan indstille dig på at gøre det, og begynde at gøre det, før du bliver tvunget ud i at skulle sætte din levestandard ned, jo nemmere tror jeg, at vi kommer til at komme igennem det her. For det er ikke nemt for nogen af os. Det er ikke nemt at skulle sætte sit forbrug ned og være meget mere opmærksom på sin økonomi, end man har været tidligere. Det er en svær opgave, men jeg tror, det er endnu sværere, hvis du føler dig tvunget til det. Hvis du på en eller anden måde føler dig som et offer, i stedet for at du siger, at det her er noget, jeg gør frivilligt for at stille mig og min familie bedre i den kommende krise, der kommer nu her. For der kommer en krise, og det bliver en hård omgang for os alle sammen, og vi ved ikke, hvor lang tid det kommer til at vare. Det kan være mange år, før tingene ligesom vender tilbage igen. Så vi kan lige så godt indstille os på det, og gå det i møde sådan frivilligt og proaktivt på en eller anden måde. Og det er jeg i gang med at gøre, og jeg har nogle konkrete ting, jeg vil snakke om, som jeg gør, som det kan være, der er nogen, der kan bruge derude. Så den første ting, som jeg er begyndt at gøre, det er, at jeg begynder at sælge mine ting. Og det tror jeg, vi alle sammen har mulighed for. Jeg tror, at langt de fleste mennesker har et kælderrum, eller i hvert fald derhjemme, har ting liggende, som de ikke bruger. Og jeg har sådan en regel, der hedder, at hvis jeg ikke har brugt det i et år, så er det den ting, jeg ikke bruger. Altså overhovedet, og så kan jeg lige så godt sælge det og få nogle penge for det. Og sådan har jeg masser af ting. Jeg har en helt bunke ting liggende hernede. Blandt andet min mikrofon her, som jeg har brugt til at lave mange af mine videoer med. Den sælger jeg for 200 kroner eller sådan noget. Og det er faktisk en ting, som mig og Anna har gjort flere gange i løbet af vores liv sammen, hvor vi sådan har taget og ryddet ud i vores kælder for eksempel og sat en masse ting til salg. Og nogle gange har vi altså indkasseret op imod 10.000 kroner på sådan en kælderoprydning. Så der lå bare 10.000 kroner nede i vores kælder af ting, vi ikke brugte til noget som helst. Og 10.000 kroner, som du kan lægge til side nu, til når krisen den virkelig bliver hård, det tror jeg kan være en stor hjælp for mange. Jeg har jo engang været, jeg har prøvet at være helt ude af skide rent økonomisk. Og det tror jeg også har rustet mig lidt bedre til at gå den her tid i møde. Jeg er faktisk rigtig glad for, at jeg har haft de oplevelser i dag. Jeg har både prøvet at blive smidt ud af min bolig, fordi jeg ikke havde råd til at betale huslejen. Jeg har også prøvet, at der blev slukket for strømmen, fordi jeg ikke havde betalt min elregning. Det er mange år siden, det var i starten af mine 20'er, det her. Eller faktisk tror jeg var måske 19-20 år gammel på det tidspunkt. Det er også lige meget. Pointen er bare, når man ikke har noget strøm derhjemme, så kan man ikke, du kan ikke lave mad, du kan ikke se fjernsyn, du kan ikke have lys tændt, du kan ikke komme på internettet, du kan ingenting stort set. Og det gjorde, at vi blev enormt kreative, både med for det første at lave mad, eller hvad vi spiste. Du kan heller ikke have ting i køleskabet, når du kan have noget strøm. Men det var også sådan noget som, så købte vi stearinlys, som vi kunne have tændt om aftenen, og så spillede vi kort rigtig meget, eller andre brætspil med hinanden. Og det var faktisk skide hyggeligt at gøre. Og det tror jeg altså også, at vi skal prøve, hvis du skal prøve at gå igennem det her, og bevare en form for en positivt mindset, så prøv at finde nogle ting, som kan være hyggelige at lave, måske nogle ting, du ikke har gjort længe, som ikke
kræver elektricitet, eller som ikke koster nogen penge. Det kan være sådan noget som at tage ud i naturen, og nu har jeg jo barn, så vi går ud for eksempel og plukker kastanjer, vi finder kastanjer på jorden, og så laver vi nogle kastanjedyr eller et eller andet ud af det. Det koster ingenting, det er bare at gå udenfor og gøre det, og så kommer du ud i naturen, og det er dejligt, og så laver du noget kreativt og sådan noget. Og det koster ingenting. Så sådan nogle ting for eksempel, eller spille kort, spille nogle brætspil, tænde nogle stearinlys om aftenen, i stedet for at have elektriciteten kørende, og i stedet for at se fjernsyn, så måske gøre sådan nogle ting med hinanden. Ikke? Og det tror jeg faktisk også, at det kan gøre noget positivt, at du kommer til at opleve, hey, det er faktisk utrolig hyggeligt at sidde og have noget socialt samvær, frem for bare at sidde og glå ind i kassen ved siden af hinanden. Ikke? Så er det sådan noget som madvarer. Og der, det vi har gjort, det er, for det første ligger vi en madplan hver uge, det sparer man rigtig mange penge på at gøre, hvis du lægger en madplan, og du faktisk overholder din madplan. Jeg har endda skrevet et lille program i konsollen, sådan på et konsolprogram, der kan lave en madplan for os. Så det gør det selvfølgelig lidt nemmere. Men så vi laver den madplan hver uge, og så kører vi ind, og så holder vi os stringent ligesom, til den madplan. Og der har vi jo så også begyndt at kigge på, vi har det allerede sådan, at vi... vi har i hvert fald en dag, hvor vi spiser rugbrød til aftensmad for eksempel, og der udvider vi bare med en ekstra dag og siger, okay, så er måske to dage om ugen, hvor vi spiser rugbrød til aftensmad i stedet for andre ting. Så kigger vi på sådan noget som kød, hvad for noget kød er billigt, vi jagter tilbud, men vi kigger også på, du ved, hestekød, sådan noget som svinehjerter er også forholdsvis billigt, og det kan du altså lave nogle lækre retter ud af. Lever og sådan noget er også billigt. Det er selvfølgelig også blevet dyrere, men det er billigere end at købe almindelig oksekød for eksempel, eller andre ting. Så vi prøver at finde det billige, og det er der nok mange, der gør. Men jeg tror også, på grund af, at jeg har prøvet at leve havregryn i lang tid, jeg har prøvet at leve ris, bare ris, og jeg ved, at det kan man godt. Det er ikke noget, man dør i. Det er ikke det fedeste i verden, men det kan lade sig gøre. Og det er ikke verdens undergang. Jeg kan love dig for, at det er 100 gange federe, hvis det er noget, du selv har valgt som en overlevelsesstrategi, fordi der er økonomisk krise, end hvis det er noget, du er tvunget ud i. Nu var det jo noget, jeg var tvunget ud i dengang, fordi at jeg havde været en idiot med min økonomi, og det var bestemt ikke sjovt. Men jeg overlevede det, og den dag i dag ser jeg faktisk tilbage på det som en positiv lektie, jeg har lært. Så se det som det, se den her periode, det er jo en midlertidig periode, krisen kommer ikke til at vare for evigt, vi kommer ud af det på den anden side. Se det som en midlertidig periode, hvor nu skal du for alvor lære at overleve i sådan en her krisetid og skære ned for dit forbrug. Og så pris dig lykkelig for, at du bor, at du er privilegeret og bor i Danmark, og at du kommer ikke til at dø af det her. Du kommer ikke til at dø af sult, du kommer ikke til at dø af fryse ihjel. Det er der altså mennesker, der kommer til at gøre under den her krise i resten af verden. Og så lad os se at få skruet ned, så vi kan komme igennem det her så godt som muligt. Gør det frivilligt. Skaff dig selv en buffer. Selv alle de gamle lort, du ikke bruger til noget. Så skal du nok klare dig igennem det her. Og så er det noget, du kan kigge tilbage på og sige, det klarede vi sgu egentlig meget godt. Og nu ved jeg, hvordan jeg skal håndtere sådan en krise fremadrettet. Så nu er jeg ikke bange for det en anden gang. Det var det, tror jeg. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Vi ses.